Jeg har simpelthen glædet mig super meget til at lave den her vlog i dag, fordi jeg har simpelthen samlet ind, så man kan følge mig for en dag. Sådan her ser en dag ude i Karl Mikkelborgs liv. Jeg arbejder jo på DR, men jeg har jo også nogle gange nogle fridage indimellem, hvor jeg laver sådan nogle blogger-agtige ting. Det kan faktisk være, at man kan vinde den her parfume. Og derfor så har jeg lavet to en dag i mit liv. Jeg har lavet en normal arbejdsdag, og så har jeg lavet en bloggerdag. Imens jeg fortæller om de her ting, så vil jeg lægge en makeup, en hverdagsmakeup. Ja, det første vi skal se, det er jo sådan set bare, at jeg står op, og hvordan min morgenrutine er. Det kommer her. God morgen. I dag, der har jeg allersidste dag på pressen på B3, og klokken den er 6:32. Ja, og der om morgenen, så kan jeg godt lige have rigtig god tid. Jeg har darling extensions, så det tager lidt tid, og man skal give sig tid til at pleje håret. Så jeg vasker det med Davines. De har sådan en serie, der hedder Love, og den køber jeg, fordi at den hedder Love. Og det dufter også skide godt. Og så bruger jeg sådan en heroppe i bunden, der bruger jeg sådan en helt lilla shampoo. Jeg køber dem på den samme hjemmeside, der er et link hernede. Og den fjerner det gule, sådan at håret ser sådan koldt lyst ud, og det synes jeg er meget flot. Nå ja, og så jeg rærer også altid mit hår, inden at jeg gør det vådt. Fordi så er det lidt nemmere at rive ud bagefter. Det er et lille fif. Og jeg sidder heller ikke og ruder alt håret herop og bare laver sådan en kæmpe boble af hår. Gør sådan nedad. Sådan at håret ikke bliver ulet. Så har jeg været i bad. Og nu skal jeg have noget creme på og lidt forskelligt. Og så skal jeg lave morgenmad og spise det ude i solen. Kan jeg rigtig godt lide at have god tid om morgenen. Og jeg er sådan en rigtig hygge-type. Så jeg kommer faktisk næsten altid for sent ud af døren. Og nogle gange så lykkes det alligevel at komme nogenlunde til tiden. Men det lykkes ikke lige den her morgen. Se med. Okay, jeg glemte fuldstændig at filme min tur herhen, fordi jeg kom totalt for sent i dag. Men her, nu kan I lige se, hvor vi sidder og holdt reaktionsmøde. Vi elsker Carlas blog. Carlas blog. Det sted, jeg finder make-up tips. Se, hvor søde de er. Det er min sidste dag i dag. Og nu skal jeg simpelthen ud og interviewe folk på gader og stræder. Og det gør jeg jo bare med sådan en lille flashback. Så optager jeg lyden, og så går jeg hjem og klipper det, og så bliver det sendt i radioen samme dag. Jeg har jo i den sidste måneds tid været reporter på Pressen på B3. Og det har været super, super fedt, fordi jeg ved ikke en skid om politik. Det var bare fedt at få lov at få den udfordring og være med der, hvor det sker. Så nu ved jeg meget mere om politik. Og fra på mandag starter jeg så Godmorgen B3, hvor jeg skal lave Karnas kærlighedsmission. Det kan I høre i morgen, der præsenterer jeg ideen, hvis I lytter til morgenradio. Så er min sidste dag ved at være nu. I hvert fald på pressen. Nu skal jeg lave morgenradio fra på mandag. Nu går jeg lige ind og siger farvel og tak for jer. Ej, det er også forstyrrende at komme midt i nyhederne med det her på, ikke? Jeg har fået 7 nye snap til at follow os, Carla. Fedt! 7! Woohoo! Snapblad i tunisgot.dk. Woohoo! Husk at sige det der med, han elsker Jacob Risse! Efter arbejde, der skulle jeg jo så videre til et blog-event. True North. True North hedder det. Så er jeg simpelthen bare den, der er smuttet. Og det har været en sjov dag. Rigtig sjov dag. Jeg skulle lave et indslag, hvor jeg skulle spørge folk, hvad deres seksuelle fantasier var. Det er sgu meget morsomt, altså. Jeg kan sgu meget godt lide det her radioprojekt. Det er sgu meget sjovt. Men ja, nu er det tid til vloggen. Nu er jeg i magasin. Jeg skal ind i Kong Hans salen, hvor vi har det her vlog-event. Ej, okay. Se lige her. Det må man altså ikke være på kur. Hej. Yes, så sidder jeg her og skal have analyseret min hud. Det er nu i den midterste. Så har vi, hvordan det kan blive i fremtiden. Det er sådan her. Der er ikke så meget pigmenteringsfejl på den måde, men hvis du ikke beskytter dig, så er pigmenten meget fremme. Så har man lige fået en
tonic og en milk, som renser, en dagcreme og natcreme og en parfume. Det kan faktisk være, at man kan vinde den her parfume. Det tror jeg, der er en meget god idé. Det er en giveaway. Jeg fik en parfume med i den der goodie bag, som jeg ikke selv kan lide. Så der er sådan en giveaway her. Hvis man godt kan lide Paul Smith Rose. Og den kan man få fingrene i, hvis man subscriber og lige skriver en kommentar nedenunder. Så alle, der skriver kommentarer, også selvom det bare er et spørgsmål om et eller andet, de er med i udtrækningen om, hvem der skal vinde den her parfume. Jeg udtrækker vinderen i næste video, så det bliver om en uge næste søndag. Yes. Og efter jeg havde været til det der blog-event, så skulle jeg ud og mødes med en, der hedder Seth, for et nyt online tracking-system, der hedder Woomio. Jeg sidder lige her sammen med Seth, som er ved at starte. Woomio. Det skal lige holde øje med. Det er super spændende. Efter det cyklede jeg hjem. Men nu skal jeg hjem og tjekke mails. Og klokken er 10, og jeg er rigtig træt. Jeg var så meget træt, da jeg kom hjem fra den lange dag. Så faldt jeg i søvn, og så næste dag, der havde jeg fri. Først skulle jeg til møde med en dame, der hedder Anne Sachs, som simpelthen sælger det lækreste undertøj. Altså jeg vil våge påstå, det er det lækreste sted at købe undertøj i København. Og der var jeg inde, fordi jeg skulle finde en bikini. Og det skal I lige se. Det kommer her. I'm hungry for you, my love, to come out and rescue. Love is just not enough, out in this war of need. I'm hungry for you, my love, to come out and rescue. Love is just not enough, out in this war of need. Drag the water to the place where it belongs, while it's on the water, where my love will fill your lungs. Look alive to shake it. På min fridag, den bruger jeg som regel, altså hvis det er hverdagen, så bruger jeg dem på at lave nogle blog-agtige ting, eller nogle vlog-agtige initiativer, og den her dag var ingen undtagelse. Jeg havde faktisk en masse møder, jeg skulle både til møde med Splay, som I jo nok kender. Ja, fordi det kan måske være, at jeg skal høre lidt med i noget Splay. Ah! Crazy! Der er jo et mange, der har spurgt, hvad det er for en mascara, jeg bruger, og det er L'Oreal Eclipse, sådan her. Yes. Den er pissegod. Og jeg er ret imponeret over mine øjenvipper, de holder stadig skide godt. Det var, jeg fik den lavet et nyt sted den her gang, fordi jeg ikke kunne få tid hos Lash Bar. Hos en, der også hedder Carla. Nu er jeg jo nok ret spændt at se, hvad er det egentlig lige for en bikini, jeg valgte. Og det kan I lige se nu. Yes, jeg valgte den her bikini. Og ja, jeg synes bare, den er helt vildt flot, fordi der er det der guld. Og det, den glæder jeg bare til at have på ferie! Jeg skal have den på, jeg skal til Kroatien i næste måned. Det glæder jeg mig meget til. Ja, og efter mødet på Splay, så skulle jeg lige ved siden af lægge et PR-bureau i Yorks Passage. Rigtig fint sted, hvor de havde skrevet til mig, om jeg ikke ville komme forbi og se, om jeg ville have et par ekosko. De her er sgu meget fede. Sådan nogle hvide nogen. Og så er det jo bare sådan noget, der er så behageligt at gå i. Ja, præcis. Så er der lige et par nye sko til mig. Det kan man ikke klage over. Og efter det, der skulle jeg hen på min yndlingscafé af alle steder. Det er et sted, der hedder Atelier September. Jeg skulle lave et interview med det, der hedder Juicy Play på TV3, fordi de gerne vil følge mit træningsforløb med Fitter Than Fit, som I kan følge her, hernede. Hvor I også kan følge min proces på hans Instagram. Han lægger en masse videoer op, hver gang vi har været til træning. Highlight. I love it. Og den kan man købe på min shop. Link hernede. Ja, men hun kom så og mødte mig over på Atelier September, og så lavede vi et interview, som I kan se. Jeg tror, det bliver postet i løbet af den her uge. Jeg skal også nok linke til det.
Og hun skulle med til træning og lige se, hvad er det egentlig for noget træning, jeg laver. Noget af det, som jeg har lært, er, at når man er hen og træne, så skal man starte med at varme op 5 minutter. Derefter, så skal man løfte tungt. Og selvfølgelig korrekt, så man ikke ødelægger musklerne og sådan noget, men lave nogle styrkeøvelser, hvor man har meget vægt på, så man kun kan lave maks 10 gentagelser. Og så der til sidst, så har man så det, der hedder et heat-forløb, hvor man laver nogle 4 forskellige øvelser, kører dem igennem helt vildt højt tempo, så mange gange man kan. Jeg plejer at lave dem 4x4 runder, ikke? Efter at jeg havde været til træning, så skulle jeg ud til mit blogger, fællesskab, som er, hedder Bossa Nova. Så har jeg været til træning, og nu er jeg kommet ind til Bossa Nova, som er den, jeg blogger for. Hej! Kommer I lige med på bloggen her? Hallo! Hej! Hej, hej! Hej, hvor hyggeligt! Hej! Ligesom Bloggers Delight, så hedder det her bare Bossa Nova, så er der en masse blogger, der er tilknyttet dem. Så er det lige blevet weekend! Ja, spiser lige et æble, drikker noget vand, mens de andre drikker er fulde. Nu kan den her dag snart ikke indeholde flere ting. Jeg har seriøst, hele dagen i dag har jeg bare lavet så mange ting. Men nu må jeg hjem. Jeg må hjem. Jeg er også simpelthen så træt. Vi snakkede om at tage ud og sejle, og det ville jeg helt vildt gerne, men jeg var bare sådan helt... Så jeg tog hjem. Den var faldet i søvn, selvom det var fredag. Nu er jeg faktisk ved at være færdig. Nå nej, jeg vil gerne have røde læber, det vil jeg lige vise jer, hvordan man gør. Jeg starter altid lige med at børste læberne med en tandbørste. Det sætter gang i blodcirkulationen, sådan at læberne bliver lidt større, og så fjerner man også alle de der døde hudceller, der sidder på læberne. Og så putter jeg den her highlighter, den putter jeg lige lidt her. Fordi det gør ligesom, at læberne ser sådan struttende ud. Det er den her røde læbestift, som bare har den perfekte røde farve. Den er så flot. Jeg synes, at når læberne er røde, så er det flottest, at man ikke også har for meget lipgloss på. Så jeg tror bare, jeg går ud sådan her. Så det var det for i dag. Og husk at se med næste uge, hvor at jeg vil vise, hvad jeg spiser på en normal dag. Fordi jeg jo kun må spise 1800 kalorier om dagen. Så jeg vil bare give nogle forskellige idéer til, hvad man så kan spise for at holde sig under det. Og husk, I kan jo altid følge mig i løbet af ugen på Instagram, Snapchat, hvor jeg hedder det samme, Carla Chloe. Det står lige her. Og også på min blog, der skriver jeg også nogle ting en gang imellem, som kan være spændende. Den hedder cardachloe.dk. Og ellers kan I jo se nogle af mine gamle videoer. Jeg har jo lavet nogle ret grinerende videoer fra LA, som også er sådan lidt lange og sjove. Dem synes jeg, I skulle tage at se. Men ja, have en fantastisk uge. Tusind tak, fordi I følger med i nogle skatterbasser. I love it!